jeg får sådan en personlig tilfredsstillelse, hvis jeg har en eller anden kæmpe ligning, som måske er så lang, og så har jeg løst den og fået det resultat, som jeg forventede. Men jeg er også praktisk anlagt, og jeg må sige, jeg vil måske begynde at kede mig, som årene gik, hvis jeg bare sad med snuden i en bog fra 8 til 16. Så kan jeg godt lide at komme ud og rode med noget hands-on og kombinere det sammen.